Jeg kan ikke spise den. Ej, nu kan jeg ikke finde sin kiks. Så er det vigtigt, at man udgiver en klar og tydelig kommando. Jeg har fået. Ej, nu kan man så finde sin kiks. Nu prøver Ejner at finde sin kiks. Det er meget, meget spændende at finde den kiks. Ejner er tydeligvis rigtig død. Derfor kan det godt til det. Så prøv at kaste kiksen til mig, Ejner. Du tyrer! Så har vi de nogle boller lige her. Så er det meget vigtigt, at man ved, hvordan man bruger de her stærke sager. Det er rigtig godt. Så tager vi lige hurtigt. Okay, folkens. Det er meget vigtigt, at I ikke prøver det her derhjemme. Det er meget farligt. Det var så dejligt. Ej, jeg er homo. Kan vi sige sidste til at synge? Det var så rigtig dejligt. Jeg tager for i dag. Nej. Tror jeg lige får mig lidt bedre. Nej, jeg skal have noget. Jeg skal have noget. Nej, Ejner. Nej, Ejner. Det er jo så vigtigt, at jeg opdager Ejner ved at give ham en klar og tydelig kommando. Nej, Ejner. Det er faktisk Okay. Okay, og nu skal vi så synge en sang. Nu skal vi så til at synge en sang, som vi har øvet os rigtig, rigtig meget på. Og den hedder Lady Gaga. 3, 2, 1. Du er min Lady Gaga, og selvom folk de slår op, og hvis du har en villa, det gør dig endnu vildere. Du er min Lady Gaga, og selvom folk de snakker, og